Vi sidder her sammen med Glaive fra Epsilon Esport, og Glaive, hvordan har du det? Jeg har det virkelig godt. Det er super at være hernede, og vi har fået sat næsten alle vores ting op, og vi er klar til at spille. Vi er jo her til The Blast 4 i Røde Kro, og i aften der sker noget meget spændende. Finalerne i SteelSeries Ligaen. SteelSeries Ligaen har været i gang i et stykke tid, og du har spillet i den. Hvad synes du ellers, det har været? Har det været en god liga? Har der været nogle gode kampe? Det har været en rigtig god liga. Jeg synes, at det er fedt, at folk de overholder de regler, der er, og de møder op til at spille om mandagen og om onsdagen. Og så, jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg tror, vi har tabt én kamp i hele ligaen, og det var til Speed Gaming. Vi var lige kommet hjem fra LAN, og ja, jeg tror bare ikke, den blev taget så seriøst, som den skulle, og så tabte vi. Sådan er det. Ikke noget at gøre ved det. Vi endte alligevel nummer 1, så det går nok. Det er jo ingen problem, når man er nummer 1. I aften, det er så finalerne. I første kamp, hvem er I skal spille mod der? Vi skal spille mod Speed Gaming, som vi faktisk tabte til. Men de spiller med 2 stand-ins. De har ikke Maximus og Cthulhu med, de har Warns og Kajun med i stedet. Jeg tror bestemt ikke, det er en svækkelse, men altså lad os se, hvordan det kommer til at gå. Jeg tror bestemt godt, vi kan slå dem, men de kan også slå os. Så I vinder over Speed Gaming, hvis vi nu lige ser det hypotetisk. Så er det en finale. Hvad tror du chancerne er for, at I vinder overhovedet den her liga her, den her sæson? Altså, vi er jo seedet 1'er, og vi er favoritter til at vinde, så vi skal bare vinde. Der er ikke så meget der. Vi går efter at vinde, og jeg tror bestemt også, at vi gør det. Altså, der burde ikke være så meget at rafle om. Men der er jo også andre turneringer her til landet. Der er nemlig selve hovedturneringen i Counter-Strike Source til The Blast, hvor der er et andet hold, som der er mange, der ser op til og tænker, at det her det er det nye hold i Danmark. Copenhagen Wolves, med gamle spillere som Warns og Fetish, men også Device, der er begyndt igen efter et kortere ophold i badminton, professionel karrieren. Hvordan ser I jeres chancer i hovedturneringen her til The Blast? Altså, for at være ærlig, hvis du kigger på papiret, så skal vi være sige det 2'er, fordi det hold, som der nu hedder Copenhagen Wolves, det er det stærkeste hold, jeg har set i Danmark nogensinde, mens jeg har spillet. Det er 4 spillere, Fetish han er bare caller, ikke? 4 spillere, som du slet ikke vil møde sådan individuelt, fordi de hopper rundt, og de skyder ind i luften, og du ved ikke, hvad du skal gøre. Så det eneste, du kan gøre mod dem, det er at spille så taktisk klogt, og de skal være flashet lige meget, hvor de er. Og så skal du bare time dem på de forkerte tidspunkter, når de slet ikke forventer det. Og så skal du bare skyde dem i hovedet. Du skal virkelig ramme dagen for at slå dem, og det er helt sikkert. Det bliver i hvert fald en kamp, vi ser rigtig meget frem til her på Gamecast. Den sidste ting, jeg vil spørge dig om, generelt i Europa PT, der har været nogle ommarkeringer. CSGO er på vej. Mousesports MTW har sagt, at de faktisk prakker CSGO på et sådan seriøst plan nu. Hvad er jeres tanker om Europa? Hvor står I selv, og hvordan synes I CSGO? Hvordan tror I, de bliver? Det bliver rigtig godt. CSGO, det er et okay spil, vil jeg sige. Det har forbedret sig en del. Jeg spiller det ikke så meget selv, ikke endnu, men det begynder jeg nok på her, når sommeren er ved at være over. Mousesports er skiftet. Jeg tror ikke, de skifter sådan helt 100%, for de spiller stadig nogle turneringer i Source. Men ja, jeg ved ikke helt. Det bliver nice. Det bliver good times. Det bliver good times. Counter-Strike bliver det nye League of Legends. Lige her til sidst er der nogle shoutouts til sponsorer, familie, venner, homies. Det er der helt sikkert. Tak til min mor og far for altid at støtte mig, og tak til mig selv for at være så god til Counter-Strike. Det er jeg rigtig glad for. En rigtig talentfuld spiller. Og så selvfølgelig tak til Nike og Razer for at have støttet os i så lang tid, som vi har været under Epsilon. Yes. Det er vi rigtig glade for. Cool nok. Peace out.